Hej alle sammen. Det er mig, Maria Louise Nørgaard Jespersen. Jeg har en måde at fortælle hvordan klimaet forandrer sig på jorden. Jeg har en måde at fortælle og hvis man skal passe på vores jord i den nærmeste fremtid, så er jorden at passe på, det er at lad nu være med at fælde træer. Tag de døde grene, brug dem. Hvis der er nogle træer, der er døde, dem kan man fælde. Men man har en holdning af, hvis man har et træ, man fælder, så planter man et nyt. En måde, man kan passe på vores kære jord, det er, når man fælder et træ. Det danner CO2 i luften og ødelægger jorden ad. At man passer på jorden, det er at passe på tingene, vi har, og sætte noget grøn energi op. Hvis man gerne vil passe på den kære jord, dem der skal leve i fremtiden før tid, det er plant blomster, plant noget, der planter liv, passer på vores dyr, vores regnskov. Det er jo en måde, man kan fortælle om, hvordan man gerne vil have, at jorden skal passe på. Hvis I gerne vil passe på vores jord, så kan man gøre de ting, som man rigtig gerne vil. Man får jo ikke noget ud af, hvis man ikke passer på vores jord. Hvad vil I gøre, hvis I ser en? Hvad tænker I, hvis der er en, der fælder et træ? Hvad vil I gøre, hvis jorden gik under? Vil I ikke blive ked af det? Pas på vores jord. Pas på vores dejlige jord.